Og derfra kan man nok tillade sig at slutte, at okay, det kunne forekomme, men det har ikke været normal praksis. Så meget for det faraoniske brorsøster ægteskab. Det eksisterer, altså med faraonisk mener i faraonisk tid, ikke blandt faraonerne, men faraonisk tid, det vi kalder periode fra de ældste tider og ned til Alexanders erobring af Egypten i 330. Der stopper vi så i første omgang. Der er ikke noget, der peger på, at det har været udbredt blandt Egypterne, for trods af, at det findes rundt omkring i faglitteraturen i lange baner. Men så, når vi kommer ned i Ptolemæisk tid, så ændrer billedet sig formodentlig. Og det ændrer sig i hvert fald drastisk, når vi kommer ned i romersk tid. Og det er endnu mere pudsigt. Romerne var verdensmester i administration. Og de får kontrol over Egypten i år 40. Og det betyder, at de, nu vil de gerne vide, hvad det er, de regerer over. Og hvorfor ville de det? Jo, de ville vide, hvad kunne man presse ud af landet. De skulle betale skat. Og i Rom, eller i Romeriet, der var det sådan, at med 14 år, så lavede man en i Lukas evangeliet, den danske oversættelse, der står der, at verden skulle skrives i mandtal, i den vores juleevangelium. Men hvis I tager for eksempel den svenske oversættelse af samme tekst, så står der, at verden skulle skatskrives, og derfor drog Josef, som var Davids hus, til Bethlehem og sådan noget. Formålet var skatskrivning. Hvor mange mennesker var der, hvor meget skat kunne man presse ud af? Så hver 14. år skulle pater familias, og pater familias er en veldefineret størrelse i den romerske familie. Altså overhovedet for en familie indleverer en rapport til de romerske myndigheder om, hvor mange medlemmer der var af familien, og hvad der var sket de foregående 14 år. Hvem var blevet født, hvem var blevet skilt, hvem var døde, hvem var gift med hinanden, og hvem var børnene, og så videre. Så ved jeg, at man havde sådan en rapport. Og som så meget andet, når vi taler om romeriet, og kommer ned på det dagligdags plan, og det ikke handler om de puniske krige og Cæsars portrætbilleder, så er hovedparten af det materiale, vi har, det er i virkeligheden det, der stammer fra oldtidens Egypten, fra romernes herredømme i Egypten. Og derfra, der ekstrapolerer man sig ud, og prøver på at finde på det til at passe sammen med, hvad man ellers for resten af romeriet. Og der er det så heldigt, at vi har materialet bevaret, denne skatskrivning, eller mandsat, eller census, som det er til at se, har vi bevaret fra år 19 og til 258. 258. Der er altså en periode på 250 år. Det er meget i oldtidsmateriale, kan jeg godt sige, at have et sådan materiale bevaret, der fortæller detaljeret i to egyptiske byer om, hvordan forholdene var inden for familien her. Og på den baggrund har man regnet ud, at i stedet mellem en tredjedel og en fjerdedel af alle ægteskaber var mellem bror og søster. Materialet omfatter også ægteskabskontrakter, skilsmissedokumenter, kærlighedsbreve, hvad som helst. Altså alt, hvad man kan forestille sig, der knytter sig til et dagligt liv blandt almindelige mennesker, er bevaret fra romertiden. Romerne var ekstremt eksogame. Altså eksogame, det betyder, at man gifter sig ud af familien. Og det er igen de regler, vi snakker om, det er lige straks før med incest. Kan man gifte sig for eksempel med sine kusiner? Nej, det kan man ikke. Man skal jo blive tredje grad, så third cousins, før det er muligt. Og de her ting. Romerne havde nogle af de skrappeste regler for den slags, som verdenshistorien overhovedet kender. Ikke desto mindre ind i romeriet måtte de altså tolerere, at i Egypten var der en anden praksis. Det gjorde de blandt andet på den måde, at de holdt Egypten i et meget, meget skrapt kastesystem. Augustus introducerer en særlig lovgivning for Egypten, som har til formål at forhindre, at man bevæger sig socialt uden for sin egen kaste. Man inddeler det egyptiske befolkning i fire sociale kaster, og den sidste brokkaste, den hedder Egypten, og i den ligger der også en hulingsbunke grækere, og det skaber visse metodiske problemer, fordi det kan nogle gange være svært at sige, om det er grækere eller de egyptere, der praktiserer incest. Men det er altid vel. De gør det ikke livet lettere, og jeg kommer lidt tilbage til den her opdeling lige om et øjeblik. Det man nu også antager, det er, når man skal forklare, hvordan det her kan sig gøre, og hvorfor det sker, så er der forskellige forklaringsmodeller, der spiller ind. Og en af dem, den går på, at
Ja, allerførst vil jeg sige, at når man kigger på materialet mere grundigt, så får man en mistanke om, at de mennesker, der faktisk gifter sig med hinanden, de brorsøsterægteskaber, der er attesteret her, er i den græske del af befolkningen. Ikke den i overklassen, men i den almindelige græske befolkning, som på det tidspunkt er ganske talrig. Og hvis det er tilfældet, så må man jo spørge sig selv om, at det kan da ikke være rigtigt, at den græske befolkning, pludselig da romerne i Rom og Egypten i år 40, siger, nej, for helvede, nu må vi hellere se, at gifte os med vores søstre. Det har vi gjort før, nu må vi hellere se at gøre det i hendes vare. Altså, der er ikke nogen forklaring, der kan acceptere det. Derfor antages det almindeligvis, og det er så et lidt forkert argument, men der er næsten ikke andet at gøre, end at man må antage, at det har været praktiseret af grækerne, også før år 40. Naturligvis har det. Det er blevet accepteret i den græske, altså det vi kalder Alexanders erobringer og Ptolemæer-dynastiet fra 330 til år 40, er jo et græsk overherredømme. Ptolemæus var en af Alexanders generaler, det er ham, der får magten i Egypten, og Kleopatra er det, det er en græsk overklasse, eller mere præcis, makedonsk overklasse. Men det er jo mere. Det er jo græsktalende folk, der har magten der. De er bare ikke interesseret i at registrere den slags. Det er helt ligegyldigt, fordi det er almindelig praksis, ikke bare blandt kongerne, de ptolemæiske konger, men også i den græske befolkning. Og derfor kan vi ikke se det deres materiale. De registrerer ikke befolkningen på samme måde, som romerne gør. Det dukker først op i samme sekund, som romerne har erobret Egypten, fordi de vil altså have ordentlige ting for at kunne få bedre skattegrundlag. Så hvis vi antager, hvis det er rigtigt, det tror jeg personligt er helt rigtigt, så skubber vi i første omgang denne praksis tilbage blandt grækerne til omkring 330. Og så er det, at man kan begynde at filosofere over, er det så noget, der kommer ind med grækerne i 330? Ja, det er der så nogen, der mener, at det gør. Og forklaringen skulle være den, at de står her som en lille pariagruppe i Egypten, i befolkningen, som de foragter og afslører, og de hører, at de gifter sig med landets kvinder her. Derfor gifter de sig med hinanden, og begynder pludselig at introducere en praksis, som de ikke havde hjemme i Grækenland, og så skulle de så gifte sig med hinanden. Og så kan man sige, i en nødsituation kan man jo acceptere hvad som helst. Folk kan blive kannibaler, hvis der ikke er andre at spise end sidemanden. Og hvis man ikke har andre koner, så kan man muligvis også finde på at give sig med sin søster eller andre ting. Men når der nu er gået 330 år for eksempel, hvorfor bliver man så ved med det her? Navnet kommer ind under herredømme fra et folkeslag, som afslører den slags, men i romerne. Men det giver ikke rigtig nogen mening. Og dertil kommer ind i det argument, at grækerne kommer ikke ind i Egypten i 330. De første grækere, der bosætter sig, kommer ind omkring 400 år tidligere, i det, vi kalder den sæniske periode, eller renæssancen. Der begynder grækerne at etablere sig for alvor i Egypten. Så det vil sige, at på det tidspunkt, hvor Alexander kommer ind, er der store mængder af græsktalende folk, der har boet der i landet i 400 år. Og når vi kommer ind i romertiden, så er der, og slutningen af perioden 258, så er der gået 1000 år siden grækerne kom ind. Det hænger altså ikke rigtig godt sammen, det der.